as Thomas Henderson, senior coach, Mata de Coach Granada, Sabuera, all of baseball, Christian Bernard, Sancho Rodriguez Gonzalez. Captain Mike Omaya, Pedro Paravia, Leonard Peter Walker, all of Diablo. Yeah.
Klusman.
Vi får Amager tager udskiftningen kommer med nummer 10, Elisabeth Bruno Hansen, og med nummer 13, Rikke Fabricius. Værløse skifter nummer 4, Sofie Du Axelsen, og det er nummer 11, Anne-Mille Friis Esbensen. Og dette arrangement er lagt i de sikre hænder på vores U15 piger og deres forældre. Frida Borg Forman, du har hendes anden fejl. Bliver du skiftet ud, inden kommer i stedet nummer 1, Anne Løbhold. Thank you.
Johan vinder med 8, Ida Klusman laver hende 7-3. Fabricio står på den anden trapper nu.
7 point. Og bragt Pete Varner foran 32-19. Så er det den på profilen med en enkelt arm. Dejligt. Okay.
Rasmus Starbæk, der skal være løs nummer 10. Emilie Ravn. Inden for Herløs er nummer 12 kommet til Andrea Lille Andersen, og det er stedet for nummer 7, Emilie Janner.
Det er vores formænd, og på starten, du får 7 point fra Nærløsene og Højdeværende. Kom, du går.
de to score på begge kamperne, det var 15 point, og det var meget foran med 19, 44, 45.